sten og ting og sager. Hvis man tager den i hånden, så føles det som om, at man er et menneske, og så er det lavet. Og så er den gul. Altså, vi ved faktisk ikke rigtig, hvad det er. Altså, der er noget der hedder rustningslæger, og det kan godt være, at man har lavet lidt af det, men hvordan det er kommet til sig sådan noget, om det er et menneske eller om det er... Hvem er det? Vi ved det faktisk ikke. Ja. Hvor er Vitus henne? Hvor er Vitus henne? Vitus ligger dernede, ikke også? Jeg tror, det er sådan en ung, der har kravlet ned i. Ja, og lavet en lille film. Mubi, stille og roligt, ikke også? Stille og roligt. Nej. Ikke i hovedet. Ikke i hovedet, vel? Det er lidt mystisk. Og hvis man er rigtig heldig, så finder man jo også store ting og sager. Du har taget noget med her. Det ved vi godt, det er det lillebror, ikke også? Det er faktisk en dog, der sidder her på hesten. Det, der er det mystiske ved den her, det er, at den er kolosal. Og altså, vi skal helt op i sådan noget, som hedder Shire-heste. Altså, vi ved, at det er verdens største hesterace. Men Shire-hesten er ret gammel. Den her knogle, den er måske et par 100 år gammel. Kun på en mark. Den er så kolossalt stor, så vi troede faktisk først, at jeg troede først, at så skal vi helt ærligt, at det var uordnet. Det er det altså ikke. Så fik vi ned til eksperterne, og så sagde vi sådan meget fornuftigt, når man kigger der, og på den her, så kan man se, det er en hest. Men de var godt nok imponeret over størrelsen. Så hvis det her det er en meget gammel knogle, og det er fra en hest, så er det stadigvæk ret mystisk. Så vi har været mutten her, og så har vi en rygvivl fra en del også. Det er altså ting, der er fundet her i Danmark. Det her det er så eksempler på noget, som det ikke kom ind i løbet af den her sommer her, men det er noget, som det man kalder almindelige mennesker har gået og fundet. Det er for eksempel fra Valsø. Husgravens ejer, han gravede sten og rand, og så lige pludselig dukker den der simpelthen frem. Og så har han så fået lukket på sig. Usit. Kan du ikke lige have en ny, så? Så skal vi blive lidt i dyreverdenen. Vi skal snakke insekter. Er det ikke rigtigt, Cecilie? Jo, det skal vi, men først så skal vi lige have et blik på sommervejret, fordi det ser altså ganske godt ud, hvis vi kigger på badevandstemperaturerne. Her i den sydlige del af Danmark, der ligger vi på 26 grader, og det svarer altså, hvad vandtemperaturerne er lige omkring ude her. Det er jo slet ikke så Harry. Et temperatur på 21 grader, og man skal altså kun på 19 grader temperatur for at få en badedag. Det er ikke nok med det, så ser det altså rigtig godt ud med solen i forhold til Europa. Det er altså 30 grader, det er lidt køligere her nedover i bag. I skal have et halvmø, hvor vi altså har været op på en 40 grader i weekenden. Så er det altså faldet en smule i ligger lige. Han vil hellere sende blomster hjem til os, sagde han. Okay. Så kan det kan være, at der nok kan gå nogle tid, før de kommer hjem. Okay, så gør jeg det bare mandag tirsdag. Det tænker jeg ikke lige på. Ej, det smiler han lige en gang. Nå, det var godt. Vi skal egentlig også købe blomster fra Ivan og Jenny, men det vil jeg så ikke købe noget. Skal vi købe op på vaser så i stedet for? Der er slet ikke vand nok i den her. Hvad skal vi? Hvor mange der ikke? Hvad skal vi købe? Blomstervaser. Hej. Nu må du ikke gabe så meget, så det gør ondt. Det er sgu da også hårdt at være popstjerne, ikke? Du er så fin. Du er så fin. Wow. Det lige kom ind. han lige øjne af jeres kamera. Han vil hellere sove. Prøv at se hans papa. Hej, fin. Du er så fin. Det er ikke Baba Papa, den der. Den hedder noget andet. Der står bare papa på røven. Ja, men det hedder figurerne. Men de hedder hver især noget. Ja. Sådan her. Jeg kan bare kigge. Jeg siger, are you my mom? Sådan så du ikke ud indenfra, tænker han. Nej.
Du er mindre rød i virkeligheden. Der er lidt mere, det er mere med lys. Han ser meget tilfreds ud lige nu, hva'? Du har det godt, ikke også? Misaka. Nej. Jeg har ellers prøvet for ham til det, men det... Du skal tænke på, at der skal tankes op hver gang, du har givet. Nu har vi så også det på video, så kan du høre det gang på gang, kunne du sige. Nicolas, drik, du er tørstig. Gå og sige, drik, du har arme. Gå og sige, drik, du skal producere mælk. Hvad er det, Anna, hun siger, hva'? Kom Marilyn over her. Ej, det der klør, ja. Du har nogle skarpe klør. Du har. Det er hårdt at være hund. Og mamma, bop. Vil du ikke lige over til din Anna? Din Anna og morfar, de skal afsted i dag. Så ser vi dem først om et par måneder igen. Du må hellere komme over til Anna, ikke også? Hønserøv. Han er bare rigtig god til det der. Godnat. Giagasimitawa konnichiwa-san. Ja, nago. Anna, mund. Lummer i dag, ikke også? Ej, lille skat. Hej, Nå, det var jo ikke helt tilfreds med, hva'? Og så finder vi lige en anden stilling. Sådan her. Ja. Din mor elsker at ligge sådan her. Ja. I udbølget får vi beretningen om dengang det var tyskerne, der kom over grænsen for at blive i Danmark. Så kaldte de russerne om en undergrænse. Og hvad er I op ad? Det er Budapest. Hønserøv. På den anden side af grænsen kan vi kigge på sort sol. 103 kroner per ske. Prisen er altså fordoblet i år. Årsagen til billigheden Hej så. Hov. Var der lige en lille gyld? Ja, var der lige en lille gyld? Ja, du blev helt forskrækket. Ja, du blev helt forskrækket. Ja. Og maven. Hvad siger maven? Ups. Og lige pludselig. Og det er ikke altid det gode, fordi den er blevet så udtrykt derinde. Den har så meget plads, så den vil faktisk gerne have lidt mindre plads. Ejeren af Hockebjerg Hundepension har Den er bokset ned efter den nye lovgivning. og på hundepensionen Bakkevang forstår man heller ikke den nye hundelov. Og kan også se, at hans næse den rejser sig mere og mere. Eller. På Hockebjerg har man fået lavet en afdeling klar med de nye og større hundebokser. Assessui. Non, assessui. Assessui.